Jamen, jeg synes, det er et rigtig godt besøg, vi har her i dag, at høre om, hvordan fjernvarmen kan bidrage til den grønne omstilling, vi jo er i gang med. Og for mig som politiker, der handler det jo meget enkelt om, at de penge, som vi jo skal sætte ind med, skal vi have mest muligt ud af. Og der er der meget, der tyder på, at vi kan få noget stordriftsfordel i fjernvarmesektoren, som kan virkelig hjælpe Danmark med at omstille sig til en mere grøn fremtid. Men altså, jeg køber sådan set argumentationen om, at det, vi jo har aftalt, der bliver lagt ned over sektoren, det også specielt i forhold til de små værker, giver nogle uhensigtsmæssige byrokratiske indvirkninger. Og man kan sige, at vi vil jo hellere have, at man bruger tiden på at hjælpe det danske samfund med til den grønne omstilling, vi står overfor, end man skal bruge en masse tid på en masse byråkrati. Og derfor synes jeg, at det giver god mening, at vi nu undersøger, hvordan vi kan få skubbet den her nye regulering foran os, så vi i hvert fald får tid til først at lave de handleplaner om, hvordan vi bliver omstillet som samfund til en mere grøn fremtid. At vi får lavet dem først, og så ser, hvordan regulerer man så i virkeligheden fjernvarmesektoren derefter.